De har fængslet fans over hele verden. Deres saga har fortryllet millioner af læsere. Men en historie mangler endnu at blive fortalt. Det fortabte kongerige. Jeg ved, mine forældre, mine rigtige forældre, de er derude et sted. Forsvundet i den magiske dimension. Alle her ved, at du er den stærkeste fe i Alfea. Men jeg er en prinsesse uden kongerige. Hvem følger med mig? Regn med os, kære. Magien nærmer sig. Tag et skridt til, og det bliver det sidste skridt, du tager.